Hej og velkommen til Reset Stores helt nye Sneaker News program, som vi faktisk endnu ikke har fundet et navn til. Og der kommer I ind i billedet. Ligesom I hjalp os med Inside the Box, vil det være rigtig, rigtig fornemt, hvis I vil sende jeres bud på et eventuelt navn til vores helt nye nyhedsprogram, som kommer til at være en tilbagevendende ting, hvor vi snakker Sneaker News generelt, har en gæst i studiet og en masse andet. Lad os se, hvad det kan blive til. Men kommenter jeres forslag til et navn her nedenunder, eller send den til os på anden vis. Og så trækker vi en vinder ud af det bedste navn. Og det kan jo være, der følger en lille gave med der, må det ikke? Som sagt, så skal vi prøve at kigge på nogle af alle de sneaker news, som der foregår lige nu her i 2018. Og som vi alle sammen ved, så står det jo aldrig stille i sneakerverdenen. Der sker sindssygt meget, og det er jo nærmest umuligt at følge med. Selvom man arbejder i branchen, som også for Reset gør, så kan det være enormt svært at ligesom danne sig et overblik. Off-White og Virgil Abloh, den kære Virgil Abloh, de fortsætter jo også deres dominans på sneakermarkedet, og har lige netop for nogle uger siden udsendt deres Jordan 1 White, som jo blev udsolgt på 4 sekunder worldwide, eller hvad ved jeg, og nu ligger på diverse reseller sites til 5 gange prisen. Virgil fortsætter jo hans Nike-samarbejde med, der er blevet teaset den her Nike Mercurial Elite Boot, som jo helt klart leder op til Nikes forberedelser til VM her til sommer. Den kommer også i en Vapor Max Hybrid, som også er sådan en hybrid af en fodboldsko og en sneaker. Hvad har vi ellers set? Der kommer jo 2 nye Vapor Max også, som ligner lidt den gamle Vapor Max. Den kommer i hvid og en ny sort version, som også ser super fed ud. De kommer her i løbet af foråret alle sammen, så Virgil ser ud til at fortsætte sit stærke samarbejde med Nike, som jeg ved, der er rigtig mange, der er glade for. Og igen i den der chunky sneaker-verden, som vi ser rigtig, rigtig meget af, der kommer Puma jo også med deres Thunder Spectra, som ser ret fed ud, som spiller lidt på deres samarbejde, de havde tidligere med Alexander McQueen, som havde en model, som lignede den her lidt. Nu er den så blevet overdimensioneret lidt i både sål og form og sådan, men helt klart også noget, jeg tror, der kommer til at være en god ting for Puma, lige at følge med på den bølge der. All in all, der sker rigtig, rigtig mange ting på sneakerscenen, som altid, og 2018 er kommet rigtig, rigtig godt fra start. Nu byder vi lige vores gæst velkommen. Det er Mathias Ong, som er Resets helt egen hype kid nummer 1. Han kommer herind og lige snakker lidt med om nyheder og så videre. Så, velkommen til. Ja, tak. Skal der ned? Se om du kan passe ind i hullet her. Ja. Der er plads nok, Jeg er spændt på, hvad vi skal snakke om. Ja, jamen altså, først og fremmest så tænker jeg, at vi skulle snakke lidt om, hvad har du gjort af køb her på det seneste? Jeg ved, du har noget på, som du godt kunne tænke dig lige at vise. Ja. Skal vi lige smække et ben op på bordet? Må man gerne det i dag? Ja, det synes jeg. Bum. Mathias har selvfølgelig fået fingrene i den førnævnte Virgil Abloh Off-White Jordan 1 White. Det hed den bare, ikke? Hed den ikke bare White? Ja, super clean. Og vi havde ham for det, men jeg kan faktisk huske det sidste interview, vi lavede heroppe. Ja. Der spurgte du mig, om jeg skulle have den nye, og så var jeg sådan, nej, jeg ved det ikke rigtigt. Og ja, jeg har så fået den anden i mellemtiden. Er det rigtigt? Ja, der er. Sådan. Så det er ikke kun dig, der har tømt børneopsparingen. Speaking of køb, jeg har købt den her, som en af de seneste, som er Asics X Kiko Kostadinov, som er en lidt forholdsvis ukendt designer, som jeg mener, han er fra Ungarn. Jeg må ikke helt holde mig op på det. Det ændrer vi hernede, hvis jeg ikke har ret. Men som har lavet et ret hyped sneakersamarbejde med Asics, som var sådan lidt en sleeper-ting, som kom ud her i starten af året. En sort version, en gul version, og den her grå, som jeg så har købt, som bare rammer lige ind i den her dad shoe runner. Du ved, i virkeligheden ligner det bare en af deres almindelige løbesko, så lige med nogle opdateringer, der gør, at man godt kan se, at der er blevet brugt måske et par ekstra timer i tænkeboksen. Ja. Jeg synes, at med Asics collab, så er de meget gode til ligesom stadig at holde sig, hvad skal man sige, under radaren med hensyn til design. Jeg synes ikke, at de laver noget, der er sådan helt vildt i øjenfaldende, men altså bare en helt nice, klassisk, hvad skal man sige, stilren sko. Helt klart. Og så faktisk har jeg også råd på den her Comme des Garçons Air Max 180,
som også kom i 3 farver, alle sammen med de her lyserøde pangfarver, en hvid version, hvid lyserød, en lyserød og en sort lyserød, kan man kalde den. Der synes jeg, at den her var super fed. Især hvis man bare har et sort outfit på, og så lige bryder med den her banger her. Det er ikke noget, så kommer altså bare til at knække nakker, når du går forbi. Præcis. Og så er jeg også bare mega fan af Comme des Garçons og hele det univers. Ja. Så, og så laver de den på en 180 silhouette, og det er bare, sidder bare lige i skabet. Det gør den, helt klart. Hvad har du ellers selv shoppet? Jeg har shoppet Human Race Trail, Blank Canvas, den cremefarve, der kom ud her. Ja. Den var jeg rimelig vild med. Har vi den der stået her? Nej. Men, har vi ikke med? Nej, men vi har den dernede, som vi også skal snakke lidt om. Denne her kommer også lige om lidt, og er selvfølgelig endnu en af Pharrells kreationer ja. Som kommer også i træ. Alt kommer i træ lige for tiden. Og man kan sige, hvad kan man sige om den her? Den er en del af den indiske Holi Festival, som er sådan en, jeg skulle lige til at sige farvelade, et ord man aldrig hører, men som er sådan en farverig festival, som foregår hver gang for at velkomme foråret, og de her tie-dye sko, de fungerer ret godt, synes jeg. Og så kommer de selvfølgelig som altid med nogle statements, som Pharrell står inden for. Her er det Species, den anden står der Hue på, og den sorte version, den står der Equality på. Sindssygt fede sko, som også kommer med en tøjkollektion. Vi skal også snakke om Air Max Day, som jo er coming up. Og der er jo selvfølgelig en masse gode ting på vej. Blandt andet Sean Wotherspoons Air Max 197, som vi også snakkede om til Year End Recap, som faktisk jeg kårede som en af de bedste sko fra 2017. Nu kommer den så igen i en re-release. Det er det jo så i virkeligheden ikke. Det er første gang, den officielt kommer ud til en bredere køber. Sindssygt fed sko. Helt vanvittigt. Den glæder jeg mig rigtig meget til. Og selvfølgelig en del af hele den der Air Max Day, der kommer der også Air Max 93'eren kommer tilbage i dens originale colorway. 270'eren kommer i alle mulige sjove farver. Hvad kommer der mere? Vi kommer til at se... Der kommer noget Animal Pack. Der kommer Animal Pack, ja, som er også en re-release af et gammelt Atmos collab, som kommer i sådan en version 2.0 med en Air Max 95 og en Air Max 1, hvor de har ændret lidt på de originale, som man nu skal, når det er en re-release. De har lavet lidt om på nogle små knæk i farverne. Som altid, der sker en masse fede ting, når det er Air Max Day. En masse heat på vej. Ja. Er der noget af det, du skal have? Lidt af hvert. Den jeg primært går efter, det er Sean Wotherspoon. Ja. Da konkurrencen kom ud, jeg ved ikke om det var i 16 eller i start 17, da der var alle kandidaterne, så kiggede jeg bare på den Sean Wotherspoon, og så sagde jeg, den vinder. Ja. Og så den vandt så, og det er bare, det er skoen for mig til Air Max Month i år. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at den sko, der endte med at release, den afviger en smule fra den, han ligesom designede til konkurrencen. Ja, det er rigtigt. Den grønne farve i skoen er ligesom blevet erstattet med en navyblå. Ja. Og toppen er blevet gjort sådan helt, sådan en mat gul. Det var den heller ikke på det originale design. Men udover det, så er det stadig bare en virkelig, virkelig sød. Super fed sko. Ja. Og Sean har jo også på sin Instagram vist nogle af de samples, som han lavede på skoen, som også ser rigtig fede ud. Dem har vi også lige nogle bedre et sted her. De er sindssygt fede. Og så kommer de jo i corduroy, som hedder fløjl på dansk, og det er jo bare et fedt materiale, som vi sjældent ser på sneakers. Ja, virkelig originalt, at han vælger at køre med det. Ja. Igen over i Adidas univers, så kommer Powerphasen jo, som er en del af den kære Kanye Wests imperie, hvor han sidder ude i Calabasas. Calabasas er et område i Los Angeles, hvor Kanye og hele hans team sidder og er kreative ude i en gammel fabrikshal og bare spytter varer ud. Powerphasen har vi jo set i en del forskellige farver indtil videre. Og nu kommer den så i Core Black, kalder de den. Det er sjovt, jeg synes, den er en lille smule mørkegrå. Jeg vil også kalde det for en mørkegrå. Ja. Den kommer her den 17. marts, og er jo mega populær, kan man sige. Alt, hvad Kanye står bag, og sælger jo rimelig godt. Kan man godt sige. Ja. Vi kommer ikke udenom at snakke Jordans.
Det er jo vores begge to, jeg ved, det var der, vi kærligheden startede. Det er det, der startede det hele. Præcis. Altså jeg har ikke kun undgå at lægge mærke til, at der har været nogle teaserbilleder af Undefeated Jordan 4'eren, jo som oprindeligt kom ud i 2005, som er stadig til dato en af de dyreste sko at købe i resale, hvis man overhovedet kan finde den. Vi snakker sådan noget 20.000 kroner eller sådan noget, ikke? Altså op i ligaen med M&M, Jordan 4. Så Flight Club i LA, de har den stående til $25,000. Ja, okay. Så det er så dollars, det er, ikke kroner. Ja, den er dukket op i nogle teaserbilleder, så kunne lidt tyde på, at den måske kommer igen. Jeg tror, det kommer til at ske. Ja, jeg tror, det kommer til at ske. Jeg synes, det er så ærgerligt. Ja. Jeg synes virkelig, det er ærgerligt. Altså, selvfølgelig er det fedt, at der er mange flere, der kan få, hvad skal man sige, deres fingre i dem, men jeg synes bare, der skal være de her legendariske modeller, som man ligesom drømmer om, ikke? Og som skal være svære at få fat i. Så det er bare ærgerligt, at de ligesom gør den tilgængelig for alle. Ja, jeg er meget enig. Så er der, Jordan 1 Retro, Game Royal, kommer her den 24. marts, som også er endnu en Jordan 1'er, som bare virker med den fede blå farve der. Den synes jeg personligt også er en af de der, som det er bare en frisk sko til foråret. Hvad med den? Er det noget, du... Jeg får være ærlig, føler den ikke helt så meget. Nej. Ikke helt så meget igen. Men hvis det er et, jeg er specielt glad, fordi altså, de røde colorways, ikke? Der er Black Toe, der er Bread Zone, som kom ud. Bane colorwayen er også for mig. Det er det virkelig godt. Og Bread Zone, det er jo den seneste etter ud over Virgils White, så jeg synes også for mig, det her, det er federe. Den virker virkelig. Det er virkelig, den er virkelig, virkelig fed. Og det vilde er, at de ændrer kun, hvad skal man sige, tungehoved på den. Ja. Gør den rød, og så er det bare ligesom et helt nyt release, og jeg går helt amok over den. Ja. Og den kan du resell i Asien for sindssygt. Ja. Altså den slåskampe og det ene og det andet udfordrende. Det er helt sindssygt. Altså det er voksne mennesker, der står med stænger og bare fyrer løs på hinanden. Det er helt vanvittigt. Det er helt vanvittigt. Skal man hellere komme ned i reset, der... Det er lidt mere fredeligt. Og der blev man ikke slået, bare rundt. Altså Frede, hun henter en kaffe til et over på Sunny. Det er så hyggeligt. Hver du lige får en krammer eller et eller andet. Ja. Er det ikke rigtigt? Det er sådan, vi kan lide at gøre det i København og i Reset. Det er lækkert. Prøv at høre, vi skal lige runde af med lige at kigge på Adidas' store satsning, som er D-Rob Runner. Den står lige hernede til højre for dig. Den bliver vi simpelthen nødt til at kigge på. Det er også en sko, som kan dele vandene her. En af Adidas' store satsninger rent marketingsmæssigt for foråret er den her D-Rubbed. Du sidder og griner lidt. Hvad er det, vi er ude i her? Prøv at forklare, hvad det er, du kigger på. Yes. Jeg har et kæmpe familie i Malaysia. Og i Malaysia, der kan man få rigtig lækker frugt. Der er en pære i Malaysia. Og jeg lover dig for, at den har samme indpakning, som de her sko har her. Altså det er sådan noget, man pakker frugt ind i det her. Ja, men jeg kan godt føle, at man kan også få en... I Frankrig og i fransktalende, der er sådan en pamplemousse, som er sådan en forvokset grebfrugt. Den er også pakket ind i sådan noget her. Men altså ja, det er en sko, som Adidas satser på. Okay. Og den minder jo på mange måder om NMD R1 og Tennis Shoe. Så det er ikke... Jeg forstår på mange måder ikke 100% hvorfor der skal laves en ny sko, der ligner den så meget, men den kommer i hvert fald i rigtig, rigtig mange colorways. Og er en forårssko, som de forventer sig noget af. Okay. Det er også meget friske farver, de vælger at bruge. Er det er ikke boost, vel? Det er det ikke engang. Jeg tror, der er noget boost inde i. Tror du ikke det? Jamen, den virker bare mere hård end normalt boost. Der er faktisk ikke boost i, for at vide her, for i min øresnak. Den koster 900 kroner. 900 kroner. 900 kroner? Der er ikke råd til boost for 900 kroner. Det er en dyr pære, den stiller vi herover. Den er fin. Jeg er sikker på, at den finder sig et rigtig godt publikum. Ja. Det må tiden vise, jo. Det må tiden vise. Vi skal ikke sidde her, eller jeg skal ikke sidde og snakke dårligt om. Det kan jo være, at den kan en hel masse. Det er rigtigt. Jeg ved også, at den kommer i nogle collaborations hen over året, som sikkert kan noget mere. Okay. Sidst men ikke mindst, Nike Flyknit Trainer Oreo, en gammel klassiker, som jo var Kanye's yndlings go-to-sko, lige inden han signede med Adidas. Den kommer også igen lige om lidt. Her i slut marts er den på trapperne igen i Oreo colorwayen. Var det en, du havde på det tidspunkt? Nej, det var det faktisk ikke. Det vil sige, jeg synes, det er sjovt med Flyknit Traineren, at om vinteren glemmer man ligesom, hvor populær den egentlig er. Ja. Og så lige så snart man går ind i forårsmånederne, så er de bare over det hele. Ja, altså det er alle, der har dem. De fungerer godt med shorts, med
ja, ripped jeans, tight jeans, whatever, de er bare, altså De er sindssygt de spiller fede. virkelig. Det er det. Jeg tror faktisk stadig, jeg har et par deadstock et sted derhjemme. Så Hvis der er nogen, der bruger en størrelse 12, så... Ja, så hit me up, Instagram @mastermind. Det var egentlig det for vores allerførste version af Sneaker News, som det jo hedder indtil videre. Husk at sende jeres forslag på navne til, hvad vores kære lille nye program skal hedde. Enten kommenter her på YouTube, eller send os en mail, send os en brevdue, send os en sms, hit os på DM på Instagram. Hvad kan man ellers? Send os en Snapchat. Snap. Det Er vi på Twitter egentlig? Nej, det er vi ikke. Nej, Det skulle vi måske også være. Ja, det er lidt for dårligt. Ja. Så kan vi ikke snakke med Trump jo. Nå. Hit os op på alt digitalt. Gå forbi butikken. Hiv fat i Ong. Du ved, Facebook. Facebook for Facebook. Skal vi tage på Facebook, mand? Kom Send nu. jeres forslag. Vi vil rigtig gerne have et rigtig godt forslag. Sidst gik det jo rigtig godt med Inside the Box. Tak fordi I så med og lyttede til alt vores crap. Tak til Mathias. Det var en fornøjelse. Vi snakkes ved.